Ladies and gentlemen, this is indeed a historic moment. I 2002 siger Anders Fogh Rasmussen som formand for EU velkommen til nye medlemmer af EU. Langt de fleste af dem lande i Central- og Østeuropa. Our new Europe is born. Den store beslutning om at optage de mange nye ansøgerlande fra Central- og Østeuropa betyder, at måden EU-landene samarbejder på skal ændres. Der skal vedtages en ny traktat. EU's traktater er de aftaler, der beskriver, hvad EU-landene skal samarbejde om, og hvordan de skal gøre det. Traktaterne er vigtige, for EU-landene kan kun samarbejde om de emner, der er aftalt i traktaterne. Man kan sige, at traktaterne beskriver overskrifterne for samarbejdet, mens det præcise indhold er EU-landenes fælles lovgivning og regler, der bliver vedtaget af EU's institutioner. På de områder, traktaterne beskriver, kan EU vedtage fælles bindende regler, som gælder direkte for borgere og virksomheder i medlemslandene. Medlemslandene overdrager altså en del af deres ret til selv at bestemme til EU. Det er et grundtræk ved EU. Tanken er, at EU-landene i fællesskab tager fat i de problemer, de enkelte lande ikke kan løse alene. Skal vi have rene strande ved Jyllands vestkyst, nytter det ikke, at Danmark renser strandene, hvis Europas floder leder forurenet vand ud i Nordsøen. Og skal virksomhederne kunne sælge deres varer overalt i EU, må alle lande fjerne bureaukrati og andre forhindringer for den fri handel. Udvidelsen i 2002 er ikke den første. EU-traktaterne er blevet ændret mange gange. Det sker hver gang et nyt medlemsland optages, og når samarbejdet udvides til at omhandle flere emner. Det første samarbejde, tilbage i 1950'erne, drejede sig om handel og produktion af kul og stål mellem Frankrig og Tyskland. Rom-traktaten fra 1958 lagde grundstenen til det indre marked, det vil sige den fri handel og konkurrence over grænserne i EF. I 1986 kom en ændring til Rom-traktaten, EF-pakken, som gjorde det muligt at fjerne mange af de hindringer for handlen i EF, som stadig eksisterede. Med Maastricht-traktaten fra 1993 blev udenrigspolitik, politi og retspolitik også en del af EU-samarbejdet. Herefter kom Amsterdam-traktaten i 1999 og Nice-traktaten i 2003, der begge to skulle gøre EU klar til at optage de nye medlemslande fra Central- og Østeuropa. Medlemslandene diskuterer hele tiden samarbejdet, og de diskuterer også, om samarbejdet skal handle om flere emner. Nogle lande ønsker flere fælles regler, mens andre ønsker færre. Det kan derfor være svært at blive enige, når traktaterne, grundlaget for samarbejdet, skal ændres. Først forhandler medlemslandenes regeringer i mange måneder om, hvor og hvordan traktaterne skal ændres. Det kaldes en regeringskonference. Når de fleste ændringer så er på plads, mødes stats- og andre regeringsledere på et af EU's topmøder, hvor de bliver endelig enige om indholdet i en ny traktat. Ofte efter natlange forhandlinger. Bagefter skal alle medlemslandene så endelig godkende den nye traktat. Det kan enten ske ved afstemninger i landenes egne parlamenter, i Danmark er det Folketinget, eller det kan ske ved folkeafstemninger. I december 2007 underskriver stats- og regeringsledere fra de 27 EU-lande den seneste traktat i Portugals hovedstad, Lissabon. Stats- og regeringsledernes formål med Lissabon-traktaten har været at gøre det lettere at træffe beslutninger i EU efter udvidelsen. Med udsigten til, at flere lande kommer med i EU, bliver det behov ikke mindre i de kommende år. Efter planen skulle Lissabon-traktaten træde i kraft den 1. januar 2009, men ved en folkeafstemning i Irland stemte flertallet af de irske vælgere nej. Hvis blot et medlemsland ikke kan godkende en ny traktat, kan den ikke træde i kraft. Nye behov eller ændrede behov kan føre til nye traktater. Det vil sige nye aftaler om, hvad EU-landene skal samarbejde om, og hvordan de skal gøre det.